Andengradspolynomium. Vi ved, at forskriften for en andengradspolynomium er ax i anden plus bx plus c. Og hvis vi skal fortælle lidt om, hvad konstanterne betyder, så vil jeg lige starte med konstanten a, som fortæller om andengradspolynomiet er glad eller sur. Hvis a er positiv, så vil andengradspolynomiets grene vende opad, som vi ser her. Og hvis a er negativ, så vil benene vende nedad. Og nu vil jeg gerne fortælle om konstanten c, som fortæller noget om skæring på y-aksen. Hvis man vil indsætte 0 på x's plads, så vil man se, at første led vil gå ud med hinanden, anden led vil gå ud, og tilbage vil der stå c, som så fortæller om skæring på y-aksen. Det er dog sværere at forklare, hvad konstanten b fortæller. Hvordan man kan se ud fra grafen, om b er positiv eller negativ. Og der får vi lige den gode idé, at vi vil differentiere andengradspolynomiet. For f mærke x, og så trækker man 2 ned, og x går ud, og konstanten går ud. Så andengradspolynomiet differentieret er 2ax plus b. Og så sætter vi 0 ind på x's plads, som vi gjorde tidligere ved konstanten c. Og så tilbage vil der så stå b, fordi det første led går ud. Så b fortæller om tangenthældningen til punktet 0. Det vil sige den her tangenthældning til punktet 0. Og hvordan man så ser, om b er positiv eller negativ, det er så her kan man se, at tangenthældningen er negativ. Derfor er b negativ. Hvis tangenthældningen vil være positiv, vil b også være positiv. Okay, vi vil nu bevise diskriminanten ud fra andengradsligningen, og så hvad vi kan komme frem til ved hjælp af diskriminantens formel. Okay, vi har andengradsligning, som ser sådan ud. Nu sætter vi lige med 0. Så vil jeg starte med at gange 4a på hvert led og på hver side af lighedstegn. Derefter vil jeg lægge b i anden tal på hver side af lighedstegn. Kom til at stå. Og så kan vi se ved hjælp af kvadratsætningerne, at hele det her, det kan skrives om til skrives på en nemmere måde, eller på en, men det skal reduceres til det her. Så trækker vi så 4ac om på den anden side, så det kommer til at stå 2x plus og her kan vi se, at det er lige med diskriminanten, som vi betegner som d. Så jeg kommer til at stille. Okay. Nu vil vi gerne sætte d lige med 0, og så finde formlen for dens rødder. Og hvis vi sætter d lige med 0,
bruger vi nulreglen, som lyder, at 2 udtryk gange sammen, så skal det ene udtryk være lige med 0 for at resultatet kan give 0. Så vi kan forkorte det der opløse hjernen væk. Og så vil vi så isolere x i den her form. Og den her formel gælder, når diskriminanten er lig med 0. Og så vil vi gerne finde ud af, hvad rødderne er, formen for rødderne, når diskriminanten er større end 0. Gør vi så herovre. For at få det der i anden væk, så tager vi kvadratrum på begge sider af lighedstegnet. Og vi får automatisk plus minus, fordi det følger med kvadratrum. Så det i anden går væk med graden, så det kommer til at stå ax plus b er lige plus minus kvadratrum af b. Og så vil vi så isolere x i den her formel. Og den her formel gælder, når diskriminanten er større end 0. Og når diskriminanten er mindre end 0, så har den ingen løsninger, fordi vi ikke kan tage kvadratrummet af et negativt tal. Ja, vi er desværre løbet lidt ud af tid, så vi har allerede skrevet alle tingene ned, så vi bare forklarer, hvordan vi laver tingene step for step. Vi starter med at have en andengrads polynomie, og den skrives op med den her formel, ax i anden plus bx plus c. Og den ser sådan ud på grafen i det her tilfælde, og hvis man differentierer den, så kommer det til at se sådan ud som den rette linje her. Og da den er differentieret, ser sådan her ud, 2ax plus b. Og vi vil gerne finde, i det her oplæg, gerne finde toppunktet for vores polynomie. Og det, som vi kan se, så ved vi, at toppunktet for vores polynomie, det kan findes her, og når vi differentierer den, så er den differentieret lige med 0. Og det kan vi så se mellem der. Og derfor sætter vi så den differentieret lige med 0, for så finder vi nemlig x-værdien for vores toppunkt på på polynomiet. Og når den er lige med 0, så isolerer vi så x og finder ud af, at x det er lige med minus b divideret med 2a. Det er så x-koordinaten for toppunktet. Når vi kender x-koordinaten, vil vi også gerne finde y-koordinaten. Og det gør vi så ved at igen bruge den her form her, og så vil vi så sætte x, vi har lige fundet x-værdi, og det sætter vi så ind i stedet for den her x-værdi, som vi har herovre. Og det gør vi så herover, hvor vi så sætter minus b divideret med 2a ind begge steder, hvor der er x-værdier, og så kan vi se det andet. Det udskriver vi ud. Så vi tager, her tager vi det ned i anden, så det bliver b i anden divideret med 4a i anden. Så ophæver vi parenteserne ved både b og a, og det kommer til at se sådan ud, at det er ab i anden divideret med 4a i anden. Og vi tager minus b i anden, 2a i anden plus c. Og så her så forkorter vi a'et væk, så det kommer til at stå b i anden divideret med 4a. Og hernede så fortsætter vi videre, og så vil vi gerne have det under fælles nævner, alt sammen. Og det gør vi så ved at her gange med 2 på den her under b ved den første led, og vi gange med 4a ved c-ledet, ved det tredje led. Og så sætter vi det alt sammen under samme nævner. Og så forkorter vi det, så det bliver til minus b i anden plus 4ac. Og vi kan se, at herovre, som det er vist herovre, at hvis vi skal vise, vi kan se, at det her, det er lige med d med modsat fortegn, og det kan vi se rigtig godt i det her, hvor vi trækker minuset udenfor. Og
er minus 1 gange med det her, det giver så det her over, og vi kan se, at det her, det er lige ved d. Det sætter vi så ind og finder ud af, at toppunktet for y-koordinaten er lige med minus d divideret med 4a. Og det kommer så til at se sådan ud, hvis vi skal sætte det op i koordinater. Minus b divideret med 2a, minus d divideret med 4a. Og det er sådan, man finder toppunktet for en polynomie.